I Midt- og Vestsjællands politikreds har indsatsleder Michael netop fået melding fra vagtcentralen. En psykisk syg kvinde har ringet og truet med at slå sin kæreste ihjel. Og det sidste, hun siger, inden hun lægger på, det er, og det sker nu. Så nu er vi en patrulje på vej op til adressen, og vi sætter selvfølgelig selv kursen derop også. Hvis ikke vi når frem i tide, så kan der ligge minimum en og være hårdt såret, måske endda død, op i lejligheden. Og KSN, I må gerne sende os en prik, lige ved 860. Der er 57 kilometer. Vi har en del kilometer, inden vi er fremme. Så jeg går i fase 2 og dirigerer rundt med de patruljer, som er sendt med på stedet. 8, 47 sammen med Mike Kilo. 8.13, ja. Lige fra mellem, så går det. Og Mike Kilo 8.13, du går ind sammen med 8.47, du skal ikke gå ind alene. Kom. Jeg hedder Michael, jeg har været indsatsleder i 7 år. Når jeg får en opgave, så bruger jeg den første tid på at danne mig et overblik og skabe min egen manøvreidé. Og det er også derfor, at jeg ofte går i fase 2, for så har jeg direkte radiokontakt til patruljerne og kan dirigere rundt med dem. Klar lige ved 803. Politiet har indtil nu ikke fået nogle oplysninger om, hvor kvindens samlever er, men nu er der nyt. Han er ikke til stede i lejligheden, han er faktisk på arbejde. Vi får en melding om, at hun muligvis er i besiddelse af en kniv. Så hun er formentlig alene til stede. Der har også været noget 112 opkald, hvor man vurderer, at hun er meget psykisk syg. Det jeg frygter, det er, at hun kan være til fare for sig selv, men også at hun kan være til fare for mine kollegaer. Og bare 847 og Mike Kilo 8013. Lige egen sikkerhed, egen sikkerhed, når det kommer frem. Hvis hun skal være bevæbnet. Og bare 847, det er modtaget. Den første patrulje, der når frem, det er den enlige færdselskollega. Kort efter så ankommer den anden patrulje. Lige kig Mike Kilo 813 i øjnene, og så tænker jeg, I går op til adressen, og han går op i går. Okay. Og plus. De to kollegaer, der skal ret henvendes op ved hoveddøren. Jeg beder dem om at tage vest på, den er stiksikker. Og jeg beder dem om, at hun hurtigst muligt skal pacificeres. Det er også frygter, det er, at det kan ende med noget suicide by cop. Det vil sige, at hun laver udfald mod politiet for at få dem til at skyde mod sig. Prøv 47, klar, kom. Og det er modtaget. Kvinden har forladt lejligheden, så nu går hun rundt i byen. Jeg tænker, I bliver ned omkring bopælen, og så runderer jeg og Hotel 811 og Mike Kilo 813. Så I er klar til at tage hende, når hun kommer hjem. Kom. Vi skal have fat i hende. Jeg ved ikke, om hun stadigvæk er bevæbnet med en kniv, og hvilke intentioner hun har. Og Hotel 811, hvis du vender 180 grader og kører længere op, så skulle der være en beværtning der. Det må du godt lige tjekke, lige måske. Vi er tre patruljer, der ligger og runderer rundt. Det er ikke nogen større by. Hun skal formentlig have noget hjælp, og vi skal i hvert fald sikre os, at hun ikke gør skade på andre mennesker. Og så er der gode nyheder fra en af patruljerne. Jeg tror, jeg har kontakt med en fra vores 47. Og 47 har kontakt. Modtaget, slut. Alt er stille og roligt. Og vi har styr på det. Fra 47. Og fra 47 melder, at man har kontakt. Alt stille og roligt. Super godt arbejde. Det er en rigtig god melding for mig, at hun ikke er bevæbnet. Og så kører jeg selv frem til stedet for at få mine egne øjne på, hvad der er, der foregår. Og så er vi den her omfra. Skal hun indlægges? Er hun selv interesseret i at blive indlagt? Det er også fordi, du selv har ringet til nogen, jo. Det er jo derfor, vi gør det her. Det er jo dybest set kun for at hjælpe dig, ikke? Godt sende, vi har en god samtale med hun er lidt uforstående over det store politiopbud. Hun er drivende fuld, men umiddelbart virker hun ikke voldsomt, eller hun virker ikke suicidal. Lige med 8.30. Vi vurderer, at hun er ikke, vi kan ikke få hende tvangsindlagt.
og hun er ikke selv interesseret i at blive frivilligt indlagt. Derfor overvejer Michael nu, om kvindens samlever måske vil kunne hjælpe hende på andre tanker. Og kunne sende negativt. Du må godt ringe til ham og så sige, at politiet er her, og vi har fat i hende. Og hvis han er i nærheden, må han gerne komme frem. Så kan vi i hvert fald være til stede, når de ser hinanden igen, de måske. Samleveren kommer, jeg tager en kort snak med ham og fortæller, hvad der er sket. Jeg har en kollega siddende op og snakker med en. Så jeg går op, og så trækker vi os stille og roligt tilbage. Han er en meget stille og rolig, så jeg vurderer, at det er godt, at han går op. Og hvis han kunne sende tilorientering, så er samlever ankommet. Han er sat ind i situationen, og han går op og tager en snak med, mens vi lige er til stede indledningsvis. Han er faktisk rigtig god for hende. Så aftalen bliver, at han kører hende til deres læge. Og P8, vi har nedlagt fase 2, og har sat sig ind i bilen, og de kører mod lægecenteret der, og Brav 847, de følger med. Så har jeg god ro i maven, for vi har fået styr på det. Hun er talt ned, samleverne er til stede, og politiet følger efter, hvis der skulle ske yderligere. Lige med 803 er færdig i opgaven. Det viser sig kort tid efter, at tingene tager en helt anderledes vej. Så vil ikke bilen den tilstand. Det, der ellers var en afsluttet sag, har udviklet sig til en eftersættelse. Den psykisk syge og alkoholpåvirkede kvinde, der var på vej til lægen med sin samlever, har nu overtaget rattet i bilen. Som jeg forstår på KSN, så er det ham, der ringer. Det er korrekt. Hun har fået mok i bilen og råbt og skabt sig, og han er blevet bange og så forladt køretøjet. Hun har smidt hans telefon væk, og han har så gået ind på et nærliggende sted for at låne en telefon og ringe. Hun er totalt spritstiv. Jeg er ikke særlig interesseret i at få hende ind og køre i nærheden af andre mennesker. Vi skal have fat i hende. Nu er det ikke bare en psykisk syg. Nu er det faktisk en kvinde, vi med sikkerhed ved, er meget påvirket af spiritus. Christian Christian modtaget. Jeg vil gerne have en forholdsordre i forhold til at bringe hende til standsning. Lige med 860. Det er vagtchefen, der tager den beslutning, om vi må lave en forsætlig påkørsel af. Jeg ved, hun ikke skal køre bil i den tilstand, hun er i. Og vi skal helst nå at få fat i hende, inden hun kommer til at kan risikere at gøre skade på andre mennesker. Kort efter kommer en melding fra en af de andre patruljer, der har spottet bilen. Og lige med, jeg har kontakt med Borgen 49. Og november 08.49. Hvis hun er på vej ned ad en blind vej, så sørg for, at hun ikke kan komme op igen. Altså, så må du sætte patruljebilen på tværs. Kvinden vælger at køre i sommerhusområdet, hvor hun kører ned for enden af en lukket vej. Hun kan ikke komme videre. Hun er ude af bilen. Og det er modtaget med tak. Slut. Uden dramatik bliver hun anholdt ned for den her lukkede vej. Og bare 847 melder ikke flere frem. Ikke flere frem. Modtaget. Så bliver hun selvfølgelig anholdt, fordi nu har hun jo gjort sig skyldig i spiritus promille kørsel. Vil du se flere historier fra hverdagens helte, så smut forbi Kanal 5 og Discovery Plus, hvor vi har mange flere sager, der venter på dig. Og husk, du kan abonnere på vores YouTube-kanal, hvis du vil se flere videoer som den her.